billede har vi Rosalind Svimmel, som har haft en fantastisk sæson i 2016, og det er jo Kim Madsen, der har fået mange triumfer med den her hest. Og Kim, hvad vil du sige af ord på sådan en fantastisk præstation, hun har haft i 2016 her? Jamen, det har været over alle forventninger, og jamen, hun har faktisk holdt form helt fra januar og helt til december måned, og vi fortsætter en ny år her. Hun virker stadigvæk frisk, og jamen, hun virker næsten ukuelig her i tiden, og hun varmer rigtig godt op i dag også, og det har været stort at have hende, og det har været rigtig sjovt. Er det egentlig overraskende for dig, at hun har klaret sig så godt? Ja, det er det jo, fordi det er jo en hest, der fik tænken penge, og den skulle have været slagt og var opgivet, og jamen, jeg tænkte, jeg tog den med hjem, og så prøvede vi lidt, og så er det bare gået slag i slag, og den har udviklet sig hele tiden, og den har stået for hård træning hele vejen igennem, så det er da en overraskelse for mig. Hvad er sådan recepten på at lave sådan en fin hest, som hun har blevet? Jamen, det er det ikke. Den har virkelig trænet hårdt i sand, den her. Også nok en af dem, jeg har trænet allerhårdest nogensinde i sand, og hun har stået for det hver gang, og jeg tænkte, når hun kommer ind, hun har pustet, men hun har været glad igen bagefter, og hun har stået for det hele. Og så endte hun som årets hest her på JVB. Det må også have været stort lige at få den med os. Ja, det var sjovt lige det sidste. Jeg hørte jo Biver ind til de sidste tre køreture her, så tænkte jeg, at en af gangen måtte han nok plet med hende, og det gjorde han så lige sidste gang. Og det var da derfor, jeg satte Biver på ham for at huske forstærkt, når fordi vi gik efter årets hest jo. Så det var dejligt. Hvilken sæson tror du, hun får i år? Ja, men hun får nok ikke sådan en sæson. Hun tjener ikke 100.000 i år igen jo, men jeg tror nok, hun skal nok tjene nogle gode penge, og der kommer lidt amatørløb, og hun skal satse lidt på hoppeløben. Jeg tror lige, at 200.000 bliver nok for hårdt for hende jo. Jeg snakkede lidt med Biver om, at han muligvis hun godt kan være med herude. Man tror, hun får det svært uden bys i Liga 2, jo, så vi finder lidt passende opgaver til en, og lister hende med. Og så gik det også fantastisk godt for dig. Du fik det her championat, som du ret tidligt ud og sagde, at du rigtig gerne ville have. Ja, det gik rigtig godt. Det gik jo også over forventning næsten, men jeg havde sagt ud, at jeg troede, at jeg havde materiale til en 8-10 sejre. Det blev også deroppe, jo, og det fungerede jo hele året. Det var næsten lige meget, hvad vi deltog i, så fik vi lidt succes hele vejen rundt, så det var rigtig dejligt.